Altså mange af de udfordringer, vi står overfor lige nu jo mest præsent, det med sikkerhedssituationen, påvirker jo også de unge i enormt høj grad. Og derfor er det enormt vigtigt, at unge også har en stemme i den offentlige debat, der er om, hvordan vi skal løse de her udfordringer. Det nytter ikke noget, at man bare træffer beslutninger hen over hovedet på ungdommen. Man bliver nødt til også at lytte og få deres input. Og derfor glæder jeg mig også selv meget til at få de input, som der bliver leveret fra dagens arrangement i det videre samarbejde i Nordisk Ministerråd. Because we have a lot of problems with phone usage, young people being lazy and stupid and not doing stuff like playing football or basketball or whatever, joining the scouts or just doing arts, whatever. Instead we sit at home. But it's partially our parents' faults and the society's faults, because if 95% of the young people at 10 years of age have a phone, why shouldn't my son have a phone? So you have to be the one who stands out and try dare sometimes to do some good stuff. Thank you.